Giv mig dine penge! Ja, undskyld mig. Hvad? Giv mig dine penge! Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Jeg skal bruge dine penge! Jeg synes, jeg svær, jeg har ikke noget penge. Jeg mener det. Jeg har ikke noget penge. Jeg kan selv vise dig min punkt lige nu. Yep. Jeg har ikke noget seriøst. Op. Ja. For hoved. Ja, min navn, jeg har gået på HF, men jeg kender dig ikke. Fuck! Hvad er det? Seriøst, lad mig som ihjel. Jeg vil ikke have det sindssygt noget. Jeg slår dig ikke ihjel. Okay. Holy fuck! Vi har gået i klasse sammen. Fuck! Lukas? Ja. Fuck, hvad sker med dig? Jeg er blevet ryddet noget lort, men folk skylder penge. Hvordan det, du havde det bedste karakter i klassen? Skulle du ikke være konspireret eller sådan noget? Jo, men jeg skulle bruge penge til en lejlighed, så dem jeg lånte mig ikke det. Penge 100 gange tilbage, så jeg er lidt skider. Fuck, mand! Det kan jeg godt høre. Jeg synes, du bliver nødt til at komme væk fra den verden der. Ja. Hjælp med. Jeg er virkelig ked af det. Fuck! Okay, så slår jeg ikke ihjel. Jeg skal ikke. Så tror jeg, man ved aldrig. Okay, så... Jeg bliver nødt til at gå nu.